I kan ikke se så godt, for jeg kan huske, hvad for en stilling jeg skal. Ellers så siger jeg bare velkommen til den her video. I dag skal vi spille, jeg tror det skal være noget trænerkarriere. 2. Undskyld for jer, med min hovedfar og min næse kom ind i sidste video, men det var ikke meningen. Den tager noget spillerkarriere. 1'eren. Jeg kan ikke klippe, så jeg har ikke mit kamera, så jeg kan se, at jeg er 68 rated, og jeg starter. Det er et dårligt hold. Undskyld for den dårlige kamera. Der er ikke nogen andre steder, jeg kan sætte dem. Jeg kan bare skrive det og alt muligt ned. Og hvis de kan hjælpe mig med at uploade video, det bliver lidt. Hvis de kan sige, hvordan man bruger de ting, for jeg har ikke nogen. Jeg har lige noget, jeg ikke må sige. Jeg følger med. Undskyld for, at jeg bare snakker, ikke? Og tige stille nogle gange, det er bare for jeg er ny, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige og alt muligt. Skriv nu. De må skrive alt muligt i kommentarerne. Faktisk hvad de har lyst til, men her er lemon. Lemon lime. Jeg er lige nødt til at starte den her kamp. Helt om, for jeg blev skadet. Hvem synes man ikke skal det? Det kan de skrive i kommentarerne. Nu er der sikkert bare 15 haters, der bare kommer. Men det vigtigste er bare, at jeg uploader videoer. Er det ikke ret? Det kan de skrive i kommentarerne. Og man kan bare skrive, hvis man skriver man bare ikke nogle grimme ting. Bang! Jeg kan tage skud for øje. Undskyld for, at I ikke kan se det så godt. Haters, men jeg er lidt glad. Jeg ved ikke, om jeg gør noget, hvis jeg rammer 100.000. Næste episode af hvert fald en video, det bliver Roblox. Og nogle gange bliver jeg lidt irriteret, når jeg spiller Roblox. Så de skal bare vente til næste video. Jeg må så lave nogle sweepespil og alt muligt. Og hvis der er nogen af jer, der vil sige, hvor man kan købe en kamera eller noget andet. For jeg har rigtig meget brug for det. Jeg kommer til at filme i rigtig mange år. Jeg håber jeg kan lave mange likes på nogle videoer om 10 år. Der er jo nogle. Bang! Der klapper. Hvis de godt vil se mig, men det gør jeg, når jeg I don't know. Undskyld for, at jeg siger nogle ting engelsk. Det er for, jeg siger rigtig mange ting på engelsk. Men jeg er dansker. Det er derfor, jeg snakker dansk mere. Jeg kan skrive på alt muligt. Der, jeg kan ikke snakke helt engelsk, men jeg kan sige nogle masser af, kan man sige.
Når jeg kan engelsk, så kommer der en engelsk kanal ud. Og når jeg kan noget andet, så tager jeg måske. Men jeg kommer til at lære en til... Jeg ved ikke. Jeg må aldrig til at... På et tidspunkt kunne jeg have lært flere sprog, end jeg kunne. Men ja. Så ja, den skal hjem. Hvor mange synes, der har været offside derude? Undskyld for, at jeg siger ting. Der var offside. Men jeg får jo ikke bolden. Det er det, jeg synes, der er mærkeligt. Skriv, hvis der er noget, jeg ikke forstår. Og jeg er for engelsk. Jeg må også lave nogen derfra. Det er sådan, jeg tror. Ja. Og hvis der er en tysker, så vil jeg godt høre, hvad man siger, når de skal stave til og med fly. Det vil jeg godt høre. Om det er så, man siger det på tysk. På dansk, der er det rød med fløde. Når jeg kommer til at spille creepy-spil, så kommer jeg til at skrige. Måske hvis det er uhyggeligt. Jeg kommer til måske til nogle andre i nogle videoer, hvis de får lov. Og bagefter den her kamp, så tror jeg, at det stopper. Problemet med at kampe varer for meget. Men jeg har masser af tid til at lave mange videoer i dag. Undskyld for, at jeg ikke har optaget. Det får jeg ikke haft tid til det. Jeg har været til stævner og alt muligt. Og hvis jeg nogle gange popper mine ting ind, det får jeg ikke har kamera med. Så jeg poppede også min næse ind i sidste video. Det var ikke meningen, og det var jo igennem. Så ja, derfor er jeg ikke så. Nej. Der står næsten Petra. Jeg har bare lavet et eller andet navn i verden. Jeg kan ikke engang selv sige det. Jeg tror det er Pat. Og hvis der er nogen, der siger, det er mit navn, så giv mig. Vi slutter af med videoen 1 nu.